Okay, hi guys. Velkommen til Benson Craft, a.k.a. vores Minecraft Pocket Edition World. Som I kan se, sig hej Emma. Hej alle sammen. Det her det er Emma Skin, venner. Det her det er mig. Som I kan se, er vi allerede nået et stykke i Minecraft. Det er faktisk fordi, vi allerede har filmet i basically en halv time. Men lyden virkede ikke. Ja, jeg havde glemt at tænde for mikrofonen på screen recording. Så jeg har lige lavet et lille recap for jer, og det spiller her nu. Okay, så ja, vi spawnede, vi fandt en kiste til at på netherportal, tog noget loot, vi huggede lidt træ af. Så prøvede vi at crafte, hvilket er lidt svært på Pocket Edition, så skulle lige regne ud. Huggede lidt sten, yes, selvfølgelig Minecraft. Der var et hul til om natten, det var rigtig mørkt, Emma kunne ikke se mig, så hun kom til at dræbe mig, yes. Så skulle jeg finde frem til hende i natten, og det var lidt svært, og ja, det var rigtig mørkt, jeg kunne ikke se, jeg blev nødt til at spole op på lyset hele tiden. Som I kan se, ja, det her det er sped up, men det så lang tid tog det mig at finde Emma igen. Så. Og der var både creeper og alt muligt. Så vi i easy mode, så fandt vi nogle enbærbuske, når solen stod op. Jeg døde næsten, så lavede vi nogle både og sejlede lidt videre. Yes, nye eventyr, og ja, dem der speed det her kan se. Og så fandt Emma lidt kul, så det var ret fedt. Yes, videre, så ja, jeg dræbte nogle dyr til aftensmaden. Emma fandt noget mere kul. Og så vi lavede fakler, og solen sådan gik ned, så byggede vi lige sådan en lille hytte. Jeg havde ikke nok blok, som I kan se, jeg på et uld og en ovn og sådan noget. Ja, sådan der. Okay, ja, så det var lidt af vores recap der. Så ja, det er basically, hvor vi er nået til det nat lige nu, som I så vi venter egentlig bare lidt. Har vi, hvor var det, du satte den der ovn henne? Over den her blok. Over? Ja, over den, ved siden af den, du lige havde lagt. Ja, så ovenpå der. Der er ovnen, okay. Jeg har en masse kokød. Hvorfor den vil ikke lade mig gå ind i crafting table, guys? Så ja, vi prøver, som I så stadigvæk lidt, at... Du vil have en pickaxe, right? Jo, det vil jeg gerne. Skru lige lidt op for lyden, skru lige lidt op for musikken. Du vil have en pickaxe, vil du have en økse? Ja, det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Okay, så nu har du begge dele. Okay, I kan høre det hele, så det er dejligt. Se her, nu smider jeg dig en økse. Bum. Du bliver ved med at samle dem op selv. Det er jo... Du er nødt til at smide dem her mod mig, tak. Shit, mand. Jeg kan høre nogle skeletter derude. Ud med den der. Tak for det. Ja, så ja, guys, vi kan se, så er det nat. Så ja, vi tager det lidt langsomt. Controlsene er lidt svære at finde ud af. Okay, jeg lægger lige alt det random, jeg har på mig i kisten. Yes. Og guys, comment down below, hvis der er nogle ting, som I synes, vi godt kunne bygge eller noget. Ja, noget, jeg synes, der er lidt fedt. Ja. Sejt. Et eller andet. Selvfølgelig like og subscribe. Ja. Og skriv også i kommentarer, hvad I synes om vores skins, og hvilket skin I synes er bedre. Fordi der er en obvious winner. Hallo. Der er nogen, der arbejder lidt hårdere på deres skin. Der er nogen her, en andre, men... som bare godt kan lide at se godt ud, og det er mig. Og så er der nogen, der godt kan lide at se klam ud, og det er Emma, så... Den skyder på os, Malle. Jeg så det. Måske skal vi lappe vinduet. Nej, du må komme tilbage her på at dræbe mig. Du prøver. Har du ikke et sværd? Mig, og jeg er allerede i... Jeg er allerede i... Okay, let the real players handle. Se, hvordan jeg fucking lige gjorde det. Fik du lige en achievement? Ja. Sådan der. Nej, Malene! Jo, fordi vi har lavet et vindue, og det... Giv mig lidt steak. My life is at stake. Hey, okay, when bars are crazy. Okay, guys, så... Ja, så kan jeg emote. Oh, sorry, jeg kan emote. Du slår mig lige der, altså. Clapping. Kan du se mig clap? Ja. Make those cheeks clap. Hey. Okay. Det kan være lige så... it feels so... Kunne lige fjerne dig? Kylde lige fjerne dig? Kunne Kylderylle lige fjerne sig der? Altså? Nej, det skal du bare ikke aldrig nogensinde kalde mig det der, mand. Kylderylle? Ja. Og ja, guys, der er zombier, som I kan høre. Det er en zombie, og det er ikke bare Emma, der gaber. Så. Men guys, lad mig fortælle jer det sådan her. Vi prøvede rigtig længe på, fordi jeg kunne ikke spille multiplayer på Minecraft Pocket Edition, fordi min konto åbenbart var for et barn. Så vi prøvede faktisk ikke en halv time, ikke i 20 minutter, ikke en time, men i 2 timer. Tog faktisk to og en halv time på at disable child lock for at kunne spille det her spil for jer. Så. Ja,
Så I skal være meget grateful for, at jeg overhovedet får det her. Og selvfølgelig, hvis I godt kan lide gaming, så er der jo der flere gaming-videoer. Hvis I ikke kan lide gaming, Så kan det være, I får noget andet. det skal være, I får nogle style-vlogs. Fordi Det skal være, I får, stylish. får nogle summer trend-videoer, eller et eller andet. Hvad end I vil have, guys. Altså, Ja, hvad end I life is an føler for. oyster, eller whatever, så... Life is a mystery, altså, hvad kan jeg sige? Tydelig. Har du literally brugt et stykke kul på en kylling? Ja. Emma, det gør man ikke. Minecraft rule number 1. Hvorfor? Fordi at et stykke kul kan brænde 8 ting, så man skal spare op til 8. Så man ikke sådan spilder kul. Jeg tager dine kul privileges væk. Jeg har fundet det der kul. Hvor den der zombie, der er i gang med at dø. Jeg vil gerne dræbe. Der er en edderkop, så den kan jeg lige hurtigt dræbe. Lige meget. Fuck, den der creeper er fast. Jo! Har du taget alt fra kisten? Okay, guys, jeg prøver. Kom lige tilbage, hvis vi har taget ting. Men jeg er lige i gang med at dræbe en creeper, dog. Og der er en brændende zombie. Here, Der er mange ting, vi skal have med os i dag. Guys, 2 på fucking en gang. Klap selve, please. Ja, jeg fik noget gunpowder. Period. Jeg har lige fået en achievement. Gå væk, dog. Ej, hjælp. Marlene, lige nu må du lige lade mig gøre, hvad jeg skal gøre. Har du taget vores melte... Hvad hedder det? Altså, no. Ja. Ja, det har jeg. Fedt, jeg skal lige spise noget af mit kød her. Og ja, guys, som I kan se, er det bare mig og Emma på den her Minecraft server lige nu. Det er fordi, at vi er på sådan en LAN. Vi kunne ikke finde ud af at lave en server, hvor man kan spille online, for det koster penge. Men på et tidspunkt vil vi selvfølgelig gerne have Alba herinde. Sofie, jeg bag dig, jeg literally bag dig. Jeg bag dig! Men ja, vi vil gerne have Alba herinde, og Sofie, Kao, hvis hun har lyst. Jeg ved ikke, om hun har Minecraft Pocket Edition. Det har hun nok. Melle, hold op med at tage mit kul. Det var ikke med vilje. Okay, hvor vi skal noget mere loot. Love is gonna feel Kan vi finde right. et smukt sted og sådan et bo? Jo, det er number 1. Og der er lige nogle for herovre, vi lige skal Okay, men hvor er du? Cause it feels so mystical, magical. Ja, så hvis vi synger nogle sange her, hvis vi synger Benson Boone, Bruno Mars eller Dream, guys, så er det fordi, vi lige har lavet karaoke, og I kan få nogle clips her. You've been rid of a train fire. You know it. Once you know what my life's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like that's what the mask is. That's what the point of the mask is. Så ja, det er den slags, vi har lavet i dag. Vi skal væk fra alt det her. Vi skal bare sådan ud i verden. Nemlig. Så lige the boat trick. For helvede, det er fedt. Jeg ser den her. Det er lidt svært for mig at sejle, hvis I ikke så det. På klippet, så drejer jeg... Det her sker basically. Så Kan du følge efter mig, eller sådan? jeg prøver, men det er lidt sværere, end man skulle tro, Emma. Fuck! Og guys, jeg mener det er ikke med vilje at gøre det der. Det er meget irriterende at kigge på. Er jeg irriterende at kigge på? Ja, når du gør det der. Guys, skriv i kommentarerne, om det der ikke var særlig sødt at sagt af Emma, fordi jeg har på fornemmelsen, hvad I tænker om det, så kender jeg. Jeg gider ikke til det her lorte snow biome. Jeg tror, Loki, det var her, vi startede, Emma. Altså, jeg vil bare godt have en normal skov, jeg vil ikke have en mørk skov. Jeg vil godt have... Nej, det kunne godt være så med et eller andet sådan lidt specielt biome. Jeg kunne godt bo i en savanne eller noget. Jungle vil jeg faktisk helst bo i, tror jeg, fordi det minder mig lidt om Robin Samse. Selvom Loki cancel dem, de er transfober, guys. Det bliver ikke. Vi er nok den ikke-transfobiske udgave af Robin Samse. Så er der bare lidt for evigt. Jeg tror bare lige, vi kommer til at finde noget. Det gør vi jo på et eller andet tidspunkt, Emma. Altså, verden er jo Du kan sige, verden det er legit, det vi lige kom frem der. What the fuck? Guys, are we tripping or no? Nej. Det er det ikke. Det er noget nyt. Bare light. Den tager mig ned. Den hiver den off. Melle. Du skal ud af den der stream. Ej, der er så meget loot ned under vandet. Er der loot? Hvad hedder det sådan noget, hvad hedder det, jern? Ja. Der er så fucking meget jern dernede. Det skulle da ikke jern. Det Der er jern dernede. er der. Hørte I, hvad hun kaldte mig? Okay, men der er glow squids. Jeg kan ikke se noget jern. Jeg kunne kun se... Der er mega meget jern, altså.
Jeg kan kun se kover. Okay, guys, jeg dør nu. Ikke dø. Du kan ikke være så dramatisk. Det er bare Minecraft. Okay, men det er det, seerne gerne vil have. Guys, like hvis Emma er en lyseslukker. Okay, der kan se lidt ørken, eller hvad? Bo i ørken, eller? Nej, det er lidt noget. Altså, hvis vi finder en village, kan vi godt bo i ørkenen for min skyld. Men ellers er det lidt... Hvad med sådan nogle gro ting og sådan noget? Det kan man godt. Vi skal bare vand. Okay, hvor ørken, det var den vej? Ørken, det er den vej, jeg er på vej her. Eller jeg tror faktisk ikke engang, det er en ørken. Jeg tror, det er en strand. Jeg kan se nogle skildpadder. Bro, hvordan gør du? Jeg er magisk. Mystical, magical. Aftensmag, aftensmag. Landstør. Det var ikke en særlig ret ud. Hvor er de der sådan epic co-designs? Der kommer nye designs i Minecraft. Nu er vi bare i normal. Ja, det er vi. Det er det, jeg gerne vil ud af. Jeg vil ikke bo i et normal biome. Og jeg vil gerne have en village. Bro. Jeg er nede i hullet, Malle. Op ad hullet, Emma. Fuck. Ej, guys. Fuck, jeg kan ikke komme op på hullet. Grav. Nej, hvad skal jeg gøre? Kom. Det var utroligt. Ja. Ej, se ulven! Hvor? Jeg har bones. What the fuck? Hvorfor en bone? Men period. Ikke slå den, jeg har bones. Nej! Emma løb! Malle. Det er lidt svært frem, Emma. Goddammit. Jeg vil give den en knop. Hvorfor slår jeg den? Ikke dræb den! Nej! Jo, Emma, fordi den ville ikke stoppe med at løbe efter dig, før du var død. Virkelig? Ja. Jeg tror, man skal gå op til den, og så er der sådan en option, hvor der står sådan give bone eller sådan noget. Dammit, jeg slog den bare i pæset, altså. Er det bare mig, eller sådan ved at gå lidt ned, dog? Hun er meget væk under. Så lad os komme ud herfra. Jeg dræber ikke engang grisen, så slemt er det. Malle, jeg er så meget bagud, du forstår det ikke. Oh my god, guys. Like, hvis Emma er langsom. Så du havde dræbt den, mens jeg løb hen til dig? Ja, det var det ikke, faktisk. Ej, solnedgangen er smuk. Wow! Oh my god, jeg var lige ved at falde ned i det, for helvede. Hvor fanden er du henne? Bruh. Bag dig. Er du... ja. Nu bliver vi altså simpelthen nødt til at lave et hul. Ja. Men pas på lavinen, for helvede. Ja. Jeg optager ligesom. Malle, du er ligesom gået et sted hen, hvor vi ikke kan bygge noget rundt om os selv. Nu er der altså zombier og... Hvor er du? Jeg er lige bag dig. Okay. Lad os bygge et hus. De kommer. Beskyt mig! Ja. Og se nu, hvad du fik mig til at gøre. Jeg kom til at bygge sådan et lille minirum. Men det er sjovt, hvordan... Det er hver vores værelse. Kan du gøre det lidt højere, tak? Okay, jeg bygger foundation. Guys, like hvis Emma er krævende. Oh my god. Det er bare sådan, altså en lille dør ved, og så er det... Ja, men prøv at høre. Du kan fandme ikke be a picker and a chooser, mand. Som en picker and a chooser. Men du har skudt, den skyder efter dig lige nu. Jamen, jeg blev ikke ramt, hvis du så det. Oh my god, så begynder hun rundt om mig som en eller anden freak. Se, hvordan den bare misser, altså easy Den er mode. så dårlig, den her. Bæ. Du kan ikke ramme mig. Bæ. Okay, den rammer mig. Fuck. Bruh. Ah! Tag på det her lort. Oh, sorry. Sorry. Hvad med dig? Vil du sætte nogle... sorry. Vil du sætte nogle fakler der? Det behøver jeg faktisk et tag, fordi der kommer edderkopper, og de kravler på væg. Ja. Har du nogensinde hørt om en edderkop? Okay, guys, så nu har vi egentlig... Au. Emma sparker mig lige vildt. Wow. Bruger du lidt til vores skov lige nu? Jeg bygger det lidt dybere, så der er lidt højere til loftet. Nu bliver det lidt for dybt. Stay grinding, guys. Stay grinding. Stay grinding and stay grounded. Ah! Oh my god, jeg troede, det var en zombie. Hey. Ej, der døde min pickaxe lige. Bruh. Malle. Oh my god.
Meld mig lige hen. Jeg prøver. Kom. Hvad gør jeg? Du skal derop. Hvad skete der dernede? Du faldt ned i et hul. Fuck. Okay, så nu har vi vindue flere steder. Jeg ville lige være druknet et sekund der. Det var ikke fedt. Yes. Jeg kan lige fjerne mit eget lys. Det var heller ikke fedt. Det skal nok ikke skide. Det er fandme heller ikke fedt. Jeg kan se en creeper dog. Jeg så drowned dernede nede i vandet, fordi vi er lukket på en ø. Kan du lukke hullet? Nej. Vil du lukke hullet, tak? Okay. Nej, jeg er blevet spottet af creeperen! Nej! Lap. Guys, not a freaking joke. Jeg er lige blevet spottet af en creeper. Sådan der. Hvornår bliver det dag, mand? Altså. Ja, for helvede. Hvorfor er natten så lang? Bro, don't look at me like that. Jeg hader, at din karakter blinker. Giver du mig bare et skrald lige nu, eller? Har du en ildfluebusk på dig? Ja, der har jeg. Vil du have min? Okay. Jeg gider ikke have de freaking sapling. Bare skal du smide det ned af hullet. Ikke hente mig. Ned hullet. Du kan lige selv smide det ned. Nej, Hullet, bro. Okay, men imens kan du lige finde på en rap omkring vores situation her. Pas på creeperen dog. Kan vi... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dig. Kom med en rap, Emma, kom. Vi venter på det dag. Vi skal bare fyre den af. Jeg vil gerne ud herfra. Emma spiller røvguitar. Emma har en mohawk. Jeg har fået for meget for nok. Jeg gider ikke vente mere. Jeg går bare helt af mig! Okay, faktisk det var en bar dog. Det var en bar. Okay, skal jeg give dig et beat, så kan du rap? Okay. Det er dig, der skal rap. Mig eller beatet. Ja, jeg har en mohawk. Hvad har du? Du er lille og ikke min boo. Ja, det er. Det kan du ikke sige lige her i min stue. Jeg har bygget det her hus. Og du var en kæmpe snus. Og du er fucking pigelus. Der slog du mig lige ind i mit helt eget hus. Det er faktisk mit. Det var vores hus. Okay, we lost the beat. Men nu kan jeg se det ved at blive dag, så lad os gå ud herfra. Mistake. Tag lige den der fucking med dig, tak. God, den gør flippet i datten, altså. Ja. Okay, jeg har 2 stykker ud. Lad mig hjælp! Det er her for dig. Jeg har nemlig en ting. Jamen, det skal være den samme farve. Jeg har brug for 1 stykke hvidt uld mere. Jeg har haft 3 stykker ud af 8. 3 stykker ud af 8? Nej, 3 stykker hvidt uld. Guys, like hvis hun sagde 3 stykker ud af 8. Ej, der er nogle bier! Hvor er du henne, altså? Jeg er herovre. Så finder man ikke, hvor jeg er. Altså, jeg kan se, du er på vej væk. Nå. Jeg er herovre, jeg er her. Jeg hopper. Det her. Og en uld. Nu prøver jeg. Okay, men se om du vil gå tæt på den, og så giver den der en option. Tim. Guys, så I lige, hvad jeg så? Min uld. Det er fucking Tiny Tim, det der, bro. Tiny Tim. Det er Louise. Louise. Okay, Tiny Tim, fint. Ja. Tiny, men ikke Tim, Tiny Tim. Fordi du har tæmmet den. Okay, sure thing. Men vi vil godt have den. Bikukken. Jamen, så kommer alle pigerne efter dig, sorry, men det gør de. Nå. Okay, jeg bygger lige på din bro. Jeg kan se kold dernede. Skal vi prøve at grave dernede? Hvad er det bange for? Jeg var i hvert fald lige. Hvad sker hvis min hund falder ned? Ja, den dør. Virkelig? I guess, vi skal hoppe på vores freaking båd igen, men jeg ved ikke, om vi kan få transportere Tiny Tim over bjerget. Jeg tror ikke, vi kan. Vi bliver nødt til at være her, fordi... Jo, Tiny Tim, tror ikke bare, han sådan dukker op bag mig. Jo, altså du kan prøve at hoppe i din båd, så kan det være, at han kan hoppe i båden med dig. Eller vi skal prøve at skubbe ham ind i båden. Jeg tror, det der plejede at ske i Minecraft, det var, at Tiny Tim, han ville bare sådan transportere sig bag mig. Jamen, nogle gange, hvis man rejser for langt over vand. Så kommer det ikke med? Nej. Men prøv at sætte din båd ned, Emma. Og så prøv at skubbe Tiny Tim ned i båden. Den vil ikke ned. Du skal klikke på vandet med din båd.
Gjorde han det? Ja, han er i båden. Jeg har bil. Okay, men sæt lige din båd ned til mig. Okay, må jeg ikke smide den til dig? Jo. Never mind. Prøv sådan der. Ej, tag mig med i båden, du er sød, han er i min båd. Jeg ved det. Han er rigtig sød. Prøv at se, hvor sød I ser ud. Prøv at kigge på mig. Ej. Okay, det var ikke så sødt, når jeg så det se, men altså. Okay, vi sætter hvis vi finder et andet biome end det her. Ja, eller vinterbiome vil jeg altså ikke bo i. Det nægter jeg bare. Men ja, lad os bare stige af her, og så lad os bare gå egentlig. Sådan der. Faldt du lige ned i et hul? Yep. Yes, she did. I did. Hvad? Oh my god. Tim, you look at... Så det er lidt et beach area. Vi er lidt i Californien lige nu, dog. Hey. Der er mange... den creeper. Vi går ind til den. What the fuck, kæmpe beach. Beach moment. Beach moment, skildpadde moment. Så kan vi lave sengen. Yes, ma'am. Fucking fedt. Fucking fedt, det her. Skal vi lige sætte den ud, så vi kan lave den der seng? Ja, tak. Hvor er du sød, Tim. Tim cute moments. Faktisk, jeg mangler lige noget træ, så... Jeg går lige hen og hugger. Top Tim. Cute moments. Top Tim cute moments. En eller anden laver det. Okay. Du er så sød, Tim. Du er så sød. Jeg tror lige, du sagde til mig. Du er ikke sød. Jeg skulle lige slå dig, men så vil Tim komme efter mig. Jeg får altså flere år siden. Har snart lavet dine ting. Slap af. Tim, hør du, når hun snakker til mig? Tim, jeg dræber dine øjer. Tim. Okay, lad os komme afsted. Okay, skal vi svømme derhen, eller hvad fanden? Jeg tænker, vi tager båden, fordi ellers Tim kan ikke... Tim kan ikke svømme. Jo. Ah. Jeg står bare ikke, hvordan sætter man båden ned. Du klikker på vandet. Oh my god, guys. Men lad os bare kigge på det her. Sæt dig ned til ham. Tit. Sådan der. Tit? Ej. I det mindste er solnedgang flot. Altså, hvad helvede, hvad mere kunne man ønske sig? Sit. Lad os bare sætte sengen ned og så sove her. Okay, fedt. Jeg sover. Okay, guys. Godnat. Det var det for den her episode. Vi ses i næste episode. See you guys next time.